en nu. Mig og Kasper, Nikolaj og Kasper mod hinanden, og det er bare Kasper Jens. Og vi får 3 skud hver. Så det var det. Og jeg starter. Du starter, Kasper. Det der mål. Vi skal gøre det på, hvis I ikke ved det i kameraet. Hold med mig. Please. Nej! Ja! Ej, det var bare den dårlige portion. Nu er det mig. What? Vi skiftes. Ej! Det var også selv hente. Så er det verdensmesteren til Kasper Jens og mig og min lillebror. Jeg hader selvfølgelig min lillebror. Du skulle da ikke verdensmester. Han smider lige videre til Kasper Sørensen. Ja, det er vigtigt. Altså, I ved godt, min rekord er 25 på den fodboldtræner. 14 sådan her. Nu ved jeg, hvad jeg vil gøre, sådan, så jeg kan se, om jeg... Nej, det må man ikke. Man skal skyde noget med på jorden. TikTok. Du har bare været omkring 12 timer om det her. Jeg vil sætte stor pris på det her, for I ser med. Er det ikke tredje? Jo. Hvis du brænder jer. Ja! Hvis jeg rammer nu, Kasper, ikke? Så skal vi ud til bare en rammer, en brænder. Det må godt at plære røv. Kasper! Kjernet! Nej, han er jo blue der. Ja! Det er snitter! Nej! Snitter den! Ja! Det er snitter! Dårlig kamera, mand! Nu er det min tur til at starte. Nej! Må det virkelig en snitter? Nej. En snitter for helvede, ikke? Jo, den gør. Nej, den gør ikke. Det er sendt lige brev, der var jo alle YouTube-kanaler om det. At videoerne. Snitter sgu ikke det der lortebord. Jo, han nikker selv min far. Han er Birdman. Jo. Nu. Ja, her. Kæft nu, lillebror. Vi ved godt, du kan. Snik. Nej, den snitter. Den snitter. Snitteren, far. Det var sammen med Nikolaj. Jeg siger, at han ikke rammer. Snitteren. Ej. Ja, det gør den sgu da ikke, mand. Få afgjort det her pis. Ligesom guldet det her, mand. Nu er det Elias, der er til at skyde. Helt seriøst. Det der må være pinligt på mit YouTube. Elias, nok den her video, tror jeg. Skal Suarez spille mod Elias, der. Nikolaj Kasper står i spidsen. Og siger min lillebror så klar. Nu optager min barne. Hvad snitter? Nej, den gør ej. Du må lige tage dig sammen. Ja. Elias, der. Ja! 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 Jeg vinder! Måske. Ej, du kan ikke redde en bold, din Jester. Her. Suarez. Ja! Ramte den stolpen, far? Far, Det så jeg ikke. ramte den overlægger, Kasper? Ja! Fuck. Yes! Skal jeg tage den med venstre? Nej. Ja! Jeg kan
vinder. Det er godt. Det er fandme dårligt. Min lille